Jeg er sindssygt overrasket. Så får vi lige lidt mere med på egen tid. Husk at like alle mine film ude på YouTube. Og jeg bliver rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Og selvom det ikke er noget, jeg skal blande mig i, så rent kunstnerisk. Her er en ring. Kunsthåndværkeren her har lige fået en lille bæk. For nogle få dage siden. Og det her er den lille uslebne diamant, der er kommet ud. Det synes jeg også er sjovt. Den gør jo også den der allervigtigste ting, som en smykke kan, udover at man skal kunne have det på. Den fortæller en historie. Og så synes jeg, det er sjovt, at der er blevet brugt forskellige teknikker i den. Jeg er super fede ting om alle sammen, så det er virkelig svært at læse. Ja. Man ved ikke, hvem der er vinder. Ja. Et armbånd. Og ideen bag det her armbånd er, at kunsthåndværkerens bedstemor havde sådan et charms armbånd. Ja. Og det her skulle sådan lidt være en fortolkning af det, eller en videreført tilføjet nogen. Ja. Og den er også smedet op. Den er smedet op, ja. Og så er de her sådan ser ud og knuppet op bagefter. Ja, er det ikke fantastisk? Jo, det er altså, det er meget fedt. Så er vi nået til den sidste her. Det er en ring. Det er til en lille.